Trek Imonda SL5. Det her, det er jo blandt verdens bedste racercykler, når vi snakker Trek. Det er vi slet ikke i tvivl om. Full carbon cykel her med Shimano 105. Det her, det er kraksættet her, det er kompakt 34-50. Og så bremserne, de hydrauliske bremser, det er altså også fra Shimano 105. Ellers så kan vi sige, det der fede ved den her, jeg synes det her design her. Det synes jeg det. Hvad står der? God, god, god. Ja, det er ikke sådan her, du skal stå. Du skal cykle sådan her. Den fede cykel, den her. Den kunne du blive rigtig, rigtig, rigtig glad for. Specielt så er den jo tænkt på, når man skal køre bjergkørsel. Nu har vi ikke så mange bjerge i Danmark. Men jeg har fundet nogle bakker, det kan jeg huske noget om. Der vil jeg tage sådan en her. Det kan blive din. Vi kan sende den til din dør. Du er meget velkommen her i Holbro. Der er også nogle mennesker hernede, der kan hjælpe dig videre på vej, hvis du har brug for det. Jeg har bare brug for en topsop, og så har jeg bare brug for, at du får den her smidt i kog, eller kommer på service. Kan du bedre lige blå, så er det den her, du skal gå med.